Britta, der findes regler her på stedet, og de gælder også for dig. Det er lidt svært at tage seriøst, hvor en inspektør lige har knaldet mig. Vi ses. Kan du prøve at huske, du spurgte mig, hvorfor jeg blev lærer? Du får beskyttet børn mod deres forældre. Hvor meget I end nægter at indse det, så har I altså et virkelig irriterende barn. Så sig et eller andet, altså. Ja, hun er jo lidt irriterende, ikke? Marta, sukker er mere vanedannende end heroin. Sukker er gift. Du vil vel heller ikke give gift til børn. Hvis det er irriterende nok, så jo. Det er Jeppe. Han er min yngste. Jeg har to til, Molly og Rico. Alt det Rita er for jer. Jeg kunne slet ikke finde det. Det er altså ikke, fordi hun selv er perfekt. Du er min mor, og du er dansklærer. Burde have vidst det. Har du prøvet at tage ecstasy? Hvad er det her? Det er en hovedpinepille. Okay. Jeppe. Hvad sker der? Er du aktiv eller passiv? Hvad, mor? Du vil bare gerne have det, som Bitten gerne vil have. Det vil man, når man elsker sin kæreste, og det er ikke Bittens skyld, at du aldrig har prøvet det. I er voksne nu. Og I kan lige pludselig se alle de fejl, jeg har lavet. Men I må ikke være bange for at blive ligesådan. For på en eller anden måde, så er I blevet nogle sunde, normale, fuldstændig fantastiske børn.